Jeg stemmer Venstre, fordi jeg som tillidsrepræsentant i Dansk Metal mener, at Venstre er det parti, der er bedst til at sikre og bevare mine og mine kollegas arbejdspladser. Hvorfor går vi på arbejde? Hvad er det, der driver os dag efter dag? Vi arbejder først og fremmest for vores egen skyld og vores families skyld. Men der er også noget ganske særligt ved os danskere. Vi føler en sammenhæng. Vi arbejder for hinanden, for samfundets skyld, for fællesskabets. Det er positivt. Det skal vi holde fast i. Men jeg er enig med Per. Skal vi sikre velfærden, så kræver det, at vi sikrer danske arbejdspladser. For når skatten bliver for høj, bliver lønningerne det også. Og når lønningerne stiger, flytter arbejdspladser til udlandet. En arbejdsplads, der går tabt, er ikke alene et hårdt slag for den enkelte og familien. Det er et slag for os alle. En tabt arbejdsplads er tabt velfærd. Derfor skal vi sænke skatter og afgifter, så vi bevarer arbejdspladser og sikrer velfærd. Jeg stemmer Venstre, fordi det skal kunne betale sig at arbejde. For os som international eksportvirksomhed er det afgørende, at det er attraktivt at tage et almindeligt lønnet produktionsjob. Jeg stemmer Venstre, fordi jeg forventer at få en regering, som holder, hvad de lover, som har styr på pengene, og som hellere vil arbejde på at skabe flere arbejdspladser frem for at hæve skatterne. Det handler også om, hvad der er rimeligt. Det er ikke rimeligt, at 57.000 danskere lige nu får mindre end 1.000 kroner om måneden for at gå på arbejde, frem for at modtage offentlig forsørgelse. Det er ikke rimeligt, at hvis et par er på kontanthjælp, så skal den ene finde sig et job til 35.000 kroner om måneden, for at det overhovedet kan betale sig at arbejde. Det er ikke rimeligt, at 14.000 danskere ligefrem taber penge ved at gå på arbejde, frem for at blive passivt forsørget. Det er ikke rimeligt over for Hanne, Ken og alle de andre danskere, der arbejder hårdt hver dag. Det skal kunne betale sig at arbejde. Jeg stemmer Venstre, fordi min børns fremtid er vigtig. Jeg stemmer Venstre, fordi jeg vil gerne have en selvstændighedskultur, hvor folk, der har evnen, også får viljen og lysten til at springe ud som iværksætter. Jeg stemmer Venstre, fordi at Venstre efter min mening har den bedste erhvervspolitik af partierne i Danmark. Politik handler om at turde prioritere. Sige, at noget er vigtigere end noget andet. Venstre mener, at i de kommende år skal verdens største offentlige sektor ikke være større. Det er vigtigere at sikre arbejdspladser i Danmark. Derfor skylder vi de hårdt arbejdende danskere, at de får mest mulig velfærd for pengene. Vi skylder fabriksarbejderen, at han får den bedst mulige sundhedsbehandling. Og vi skylder sygeplejersken, at hun får den bedst mulige pasning af sine børn. Vi skal turde sætte konkurrencen fri, fjerne bureaukrati og sikre, at velfærden går længst muligt på literen. Rut, Ømer, Malene og alle de mange danskere, der hver dag arbejder hårdt og giver til deres familie og til fællesskab, har i den grad fortjent, at vi i Venstre hver dag arbejder hårdt for dem. Derfor stemmer jeg Venstre. Vi har lige mødt seks danskere. Seks forskellige danskere. Ved første øjekast virker de endda meget forskellige. Kvinder og mænd. Fra forskellige dele af landet. Forskellige baggrund. Forskellige uddannelse. Og der går med garanti også pænt forskellige beløb ind på deres lønkonto sidst på måneden. Per, Ken, Ruth, Hanne, Marlene og Ømer er som fællestillidsmand, direktører, socioassistent, sælger og revisor forskellige. På samme måde som alle danskere er det. Og så alligevel, de har én ting til fælles ud over det rødbedefarvede pas. De har ønsket om at passe på Danmark til fælles. De bidrager hver især til at gøre Danmark til et godt og velstående land. For ved I hvad? De arbejder. Og på den måde er de også et godt billede på alle de danskere, der hver dag investerer tid, engagement, hænder og hoved på deres arbejdsplads.
Danskere, som går på arbejde, og som nyder anerkendelse og respekt for den indsats, de ligger for dagen. Og det er berigende at arbejde. Gode kollegaer, spændende opgaver, nye oplevelser, følelsen af at kunne tage vare på sig selv. Men er det sjovt? Ikke altid. Når vækkeuret ringer alt for tidligt på de morgener, hvor det er så mørkt, at lyset skærer ind i øjnene, når man tænder det. Når man skal trodse det triste vejr for at sidde i kø på en motorvej eller fastklemt i toget. Eller når man er våd, inden man når at låse sin cykel op. Når tingene spidser til, og man har svært ved at hente børnene, inden daginstitutionen lukker. Så kan du godt føle surt. Men vi gør det alligevel. Vi står op og går på arbejde. Og det har vi brug for, at nogle flere gør. For det er altså dem, der ikke ignorerer vækkeuret, når det ringer. Det er dem, der trodser køen. Dem, der håndterer stresset med at nå at hente børnene. Det er jo dem, der skaber muligheden for, at vi alle sammen kan leve i et land, hvor de syge kan blive behandlet, hvor børnene kan blive passet, og de svageste hjulpet. Det er med andre ord deres fortjeneste, at vi kan have et velfærdssamfund. Og derfor er det så vigtigt, at vi husker at skynde på dem. På dem alle sammen. Om de arbejder på en byggeplads eller i en bank, i en børnehave eller på en boreplatform, som selvstændig landmand eller ansat på et slagteri. For alle er de jo med til at få det danske samfund til at hænge sammen. Og det hele hænger sammen. For uden bankforretninger er der ikke noget nybyggeri. Og uden børnehaver er der ingen mor, der kan være ansat i banken, eller far, der kan være ansat på Nordsøen. Og ja, uden landmænd, så er der ikke noget slagteri. Og derfor sætter vi i Venstre ikke kunstige skel mellem selvstændige og lønmodtagere. Mellem arbejdere og akademikere. Mellem offentlige og private ansatte. I Venstre hylder vi hver enkelt dansker, der passer sit job. Vi tager deres parti. Vi er deres parti. Men der er for få af dem. I dag er under halvdelen af alle danskere i arbejde. Og mere end 800.000 voksne er på overførselsindkomst. Og nej, jeg taler ikke om folkepensionisterne. Jeg taler ikke om de studerende. Jeg taler om en ud af fem i den arbejdsdygtige alder. En ud af fem i den arbejdsdygtige alder. Det er, for nu at sige det lige ud, i længden ikke holdbart. Det binder alt for mange skattekroner til passive overførsler. Penge, der ideelt set kunne være brugt meget bedre. På investeringer i fremtiden, forskning, uddannelse, infrastruktur. På investeringer i private danske arbejdspladser. Færre byrder på virksomhederne. På investeringer i kollektiv velfærd, plejehjem, sygehuse. Eller på investeringer i den helt nære velfærd, skatte- og afgiftslettelser, så den enkelte familie får noget større økonomisk råderum, noget mere økonomisk frihed. Derfor skal vi have kæmpet os helt fri af krisen. Derfor skal vi få sat gang i væksten. Derfor skal vi have optimismen tilbage. Men vi skal mere end det. Vi skal have skabt endnu flere danske arbejdspladser. Så vi kan få flere ud på arbejdsmarkedet. Og vi skal ikke kun gøre det for pengenes skyld. Selvom penge er vigtige. Ikke i sig selv, men på grund af det, man kan gøre med pengene. Fordi velstand er forudsætningen for velfærd. Fordi et Danmark, der glider ned af de internationale ranglister, det bliver et relativt fattigere Danmark. Et relativt fattigere Danmark, hvor vi over tid ikke kan få de samme tilbud, ny teknologi, sublim sundhedsbehandling, gode uddannelser, som i de lande, der løber fra os.
Men heller ikke kun derfor skal vi gøre det. Nok så meget skal vi gøre det, fordi det har en helt selvstændig værdi for hver enkelt menneske at stå op, gå på arbejde, blive belønnet for det. Det har en værdi at blive respekteret for sine evner. Det har en værdi at tage vare på sig selv, hvis man kan. Det har en værdi at være et godt eksempel for sine børn og sine nærmeste. Det har altså en værdi at yde det, man kan. Så vi betaler ikke kun en økonomisk pris, men så sandelig også en menneskelig pris ved at sætte så mange mennesker uden for arbejdsfællesskabet. Se, det kan, og det skal vi gøre meget, meget bedre. Og vi kan jo lade os inspirere af Sverige. For et par uger siden, der havde jeg besøg af min tidligere kollega, Sveriges finansminister Anders Borg, for at diskutere de udfordringer, som den berømte skandinaviske velfærdsmodel står med efter finanskrisen. Og vi så faktisk ret ens på tingene. Vi er begge vokset op i velfærdssamfundet. Vi holder begge af det. Vi elsker den ordentlighed og den sammenhængskraft, der kendetegner både Sverige og Danmark. Kombinationen af selvstændighed og fællesskab, som er noget unik. Mennesker, der kan tænke selv, men ikke har sig selv nok. Retten til uddannelse, retten til sundhedsbehandling, retten til ældreomsorg, kønnenes ligestilling, tolerancen over for anderledes tænkende, mulighederne, som jo er der, hvis man tør gribe ud efter dem. Alt det, som I så tit har hørt mig sammenfatte i, at Danmark er et godt land. Ikke et perfekt land, men blandt de bedste, der findes. Og jeg er ret sikker på, at Anders siger det samme om Sverige. Og på et punkt, så har han faktisk noget mere at have det i, end jeg har. For Sverige har været bedre til at flytte mennesker fra det, han kalder udenforskabet, til fællesskabet. Fra passiv forsørgelse til aktiv selvforsørgelse. Og hvis vi på det punkt kunne spille lige op med svenskerne, så ville vi have omkring 250.000 færre danskere placeret på passiv overførsel. Så ville vi ikke have 800.000, så ville vi kun have godt 500.000. Så ville vi ikke have hver femte voksen, men kun hver sjette. Og helt ærligt, når svenskerne kan, så kan vi også. Jeg er glad for at leve i et land, hvor vi har råd til at tage hånd om dem, der ikke kan arbejde på grund af sygdom, på grund af handicap. Det er jo en del af den uskrevne kontrakt, som vi danskere har med hinanden. Og det er en kontrakt, som vi aldrig må bryde, som vi aldrig må give køb på. Men jeg vil være endnu gladere, hvis alle de, der kan, får mulighed for at bidrage til fællesskabet med det, de kan. Det vil jo ikke bare gøre deres liv rigere. Det vil gøre Danmark rigere. Og i sidste ende, der er det et spørgsmål om velfærd. Den nære velfærd. Når vi taler om velfærd, og specielt når andre taler om velfærd, så er det jo ofte den kollektive velfærd. Det vi bruger hinandens skattekroner på. Men velfærd handler jo også om det nære. Om at man kan forsørge sig selv og sin familie. At man har råd til bil og bolig. At man kan betale sine regninger. Og derfor skal flere danskere i arbejde for velfærdens skyld. Derfor skal vi sikre flere danske private arbejdspladser for velfærdens skyld. Og det er derfor, at det lige nu og her er vigtigere at investere i danske private arbejdspladser, end i at lade verdens største offentlige sektor blive endnu større. Det er for velfærdens skyld. For jeg ved, og I ved,
Og danskerne ved, at den helt nære velfærd, måske i virkeligheden, er det, der betyder allermest. Forleden så jeg en annonce i Metro Express. Naučen jazyka dunskiego i zostan Kierowson autobusu. Det er polsk. Eller noget, der minder om det, og så ved jeg alle jo, hvad det betyder. Lær dansk at blive buschauffør. Det er en annonce, der er indrykket af det danske firma UC+, som lever af at uddanne bus- og lastbilchauffør. Og annoncen henvender sig på polsk til polakker, som arbejder i Danmark, og som ved at lære vores sprog kan få et bedre lønnet arbejde efter dansk overenskomst. Og annoncen virker. 10-20 polakker i Danmark henvender sig mere måned for at lære dansk hos UC+. Ofte er der tale om personer, der i forvejen arbejder, som avisbud, som opvasker og som rengøringsassistenter, men som har mod på at ville noget mere. Personer, som vil uddanne sig for at køre bus eller blive chauffør hos en vognmand. Og lad mig lige gøre en ting helt klart. Jeg har intet mod polakker. Heller ikke, når de kører bus eller lastbil. Jeg har faktisk en mægtig respekt for mennesker, der med flid og gå på mod giver sig i kast med dansk grammatik, for at sikre dem selv og deres familie en velfærd, der er bedre end den, de kunne få i deres hjemland. Og jeg ved jo godt, at UC+ selvfølgelig også uddanner danskere. Men derfor kan jeg jo alligevel godt få øje på paradokset. Nemlig, at vi på en og samme tid har et stigende antal kontanthjælpsmodtagere, som er klar til at arbejde, og et stigende antal østeuropæere i Danmark, som arbejder. Siden krisen ramte Danmark, er antallet af kontanthjælpsmodtagere, arbejdsmarkedsparate kontanthjælpsmodtagere, steget fra 27.000 til 47.000. Og i samme periode, der er antallet af østeuropæere i arbejde i Danmark næsten fordoblet fra 27.000 til 49.000. Antallet af udlændinge fra de baltiske lande er fordoblet. Antallet af rumænere er tredoblet. Og der er kommet godt 5.000 flere polakker. Så vi har altså på den ene side 47.000 kontanthjælpsmodtagere, der bør være klar til arbejde. Og på den anden side har vi 49.000 østeuropæere, der er i arbejde. Tænk, hvis de kunne have byttet plads. Og jeg ved jo godt, at vi har brug for mere vækst. Jeg ved godt, at vi har brug for flere arbejdspladser. Men jeg ved også, at der allerede nu, stemningsskifte eller ej, dag for dag ansættes udenlandsk arbejdskraft i stillinger, som i princippet kunne være besat af en dansker. Når det så alligevel ikke sker, så er en af grundene, at gevinsten for tit er for lille. For mange mennesker på overførselsindkomst er gevinsten ved at kæmpe sig ind på arbejdsmarkedet, ved at stå op, ved at smøre madpakke, ved at køre på arbejde, den er beskeden eller ligefrem negativ. 330.000 danskere har ikke noget nævneværdigt ud af at gå på arbejde. 57.000 danskere har mindre end 1.000 kroner om måneden ud af at gå på arbejde. Flere end 14.000 danskere betaler direkte penge for at gå på arbejde frem for at lade være. Og kæmpe respekt for alle dem. Kæmpe respekt for dem. Men lad os da være ærlige. Det er da ikke rimeligt. Det er da ikke holdbart. Det skal da kunne betale sig at arbejde. Og lad os da sige det lige ud. Er der ingen gevinst ved at tage et arbejde, også til mindstelønnen, jamen så er der nogen, der vil lade være. Enten fordi motivationen smuldrer, eller fordi de ikke har råd. Når man som kontanthjælpsmodtager uden børn har mulighed for at henvende sig til kommunen,
og få dækket sin husleje inklusive varmeudgifter for alt ud over 2.750 kroner om måneden, så er det klart, at man ikke har den stærkeste økonomiske tilskyndelse til at tage et arbejde, og så pludselig opleve, at den ekstraordinære støtte til huslejen forsvinder. Når regeringen har revet kontanthjælpsloftet ned, med den konsekvens, at den ene i en kontanthjælpsfamilie skal ud og finde et arbejde til, hold lige fast, 35.000 kroner om måneden. 35.000 kroner om måneden, for at familien har mere end 1.000 kroner ud af det. Så alt er klart, at man måske ikke har den stærkeste økonomiske tilskyndelse til at tage et job som socioassistent til knap 27.000 kroner om måneden. Eller som ufaglært arbejdsmand til godt 23.000 kroner om måneden. Det er vi simpelthen nødt til at lave om på. For ellers efterlader vi alt for mange mennesker uden for arbejdsmarkedet. Ellers gør vi grin med det arbejdende folk. Og derfor har vi brug for en, det skal der kunne betale sig at arbejde reform. Det var måske ikke så mundret. Det skal der kunne betale sig at arbejde reform. Så lad os kalde det en jobreform. Måske lige så godt kalde det jobreform 2015. Fordi vi skal nok på den anden side af folketingsvalget for at gennemføre den. Men så skal vi også gøre det. Jobreform 2015 har to hovedelementer. For det første et nyt, moderne kontanthjælpsloft. Og for det andet en målrettet lettelse af skatten for lave arbejdsindkomster. Et nyt, moderne kontanthjælpsloft skal fastsætte et loft over, hvor meget man kan modtage i offentlige ydelser. Udover kontanthjælpen, så kunne det for eksempel være boligsikring, særlig støtte, børnecheck, børnetilskud, en række enkeltydelser. I dag er der tusindvis af kontanthjælpsmodtagere, som modtager mere end hvad der svarer til en lønindkomst på 250.000 kroner om året i offentlige, samlede offentlige ydelser for det offentlige. 250.000. Det er 30.000 mere end mange butiksansat. Synes I, det er rimeligt? Jeg synes ikke, det er rimeligt. Det var en fejl, at regeringen rev kontanthjælpsloftet ned. Så det skal vi have genopført i en ny, moderne form. Og hver en krone, vi sparer via et nyt, moderne kontanthjælpsloft, skal bruges til at sænke skatten for de laveste indkomster. Og hvis vi kan finde flere, så skal vi gøre mere. For på den måde kan vi gøre gevinsten ved at tage et arbejde. Også selvom det er på et lavlønsområde større. Og det er der brug for. Og så er det i øvrigt slet ikke nogen fremme tanke for Venstre. Det er jo præcis derfor, vi tilbage i 2004 mod Socialdemokratiets stemmer og mod SF's stemmer opfandt beskæftigelsesfradraget. For at gøre det økonomisk mere fordelagtigt at arbejde frem for ikke at arbejde. Også på det punkt har de jo så taget vores politik til sig. Bedre sent end aldrig. Men vi skal videre. Forskellen på at arbejde og ikke at arbejde skal være større. Og betyder det så, at jeg er imod andre former for skattelettelser? Topskattelettelser for eksempel? Nej, ikke af princip. Men det betyder, at noget er vigtigere end noget andet. Og hvis vi ser nøgternt på Danmarks udfordringer, det er, at hver femte voksen ikke er på arbejdsmarkedet, så er det lige nu og her vigtigere at sikre, at det overhovedet kan betale sig at arbejde for folk med små lønninger, end det er at skabe en tilskyndelse til, at folk med store lønninger arbejder mere.
Hver gang vi flytter en kontanthjælpsmodtager fra kontanthjælp til arbejde, så får han hun et rigere liv, og vi bliver alle sammen rigere. Vi tjener ca. 175.000. Kan vi flytte 5.000, så har vi 1 milliard. 10.000, så har vi 2 milliarder. Og det er derfor, vi skal have en jobreform. Et nyt, moderne kontanthjælpsloft og målrettede skattelettelser til folk med små arbejdsindkomster, så det kan betale sig at arbejde. For jeg ved, og I ved, og danskerne ved, at det er urimeligt, hvis ikke det kan betale sig at arbejde. Jeg ved godt, og der er i navnet, at vi ikke kommer igennem med jobreform 2015, mens vi har den nuværende regering. Det kræver en ny regering, men lad mig gøre det klart. Det vil være helt centralt for en ny venstreledet regering, at vi genskaber rimeligheden for de tusindvis af danskere, som går på arbejde, selvom det ikke lønner sig. Og i mellemtiden, ja, så bruger vi i Venstre vores kræfter på at sikre, at Danmark er i den bedst mulige form, når vi forhåbentlig får nøglerne retur. Derfor glæder vi os i Venstre over, at boligmarkedet er i bedring. Vi glæder os over, at forbrugertilliden er på vej op. Vi glæder os over, at antallet af konkurser falder. At der er små, men positive tegn på, at krisen er ved at slippe sit tag i os. Det glæder vi os over. Det skyldes jo først og fremmest de internationale konjunkturer. Men selvfølgelig også, at der har været ført en grundlæggende sund økonomisk politik op til og under krisen. Og, for ret skal være ret, at der også siden folketingsvalget har været pænt styr på den del. Det har der jo. Og det er jo ikke så mærkeligt. For grundstenen i Danmarks sunde offentlige finanser er jo lagt af Venstre. I form af dagpengereformen, efterlønsreformen, tilbagetrækningsreformen. Det er jo hjørnestenen. Alt det, der skulle rulles tilbage, hvis andre kom til, men som står der nu, en klippe under dansk økonomi. Og siden er der lagt sten på sten. Skattereform, kontanthjælpsreform, SU-reform, førtidspensionsreform, vækstpakke. Og hver gang med Venstres aktive medvirken. Og hver gang... Og hver gang med det resultat, at reformerne er blevet større, at reformerne er blevet mere effektfulde. Da jeg afleverede nøglerne til statsministeriet, der besluttede jeg mig nemlig for, at vi ikke skulle følge andres dårlige eksempler og bare sige nej, nej, nej. Jeg besluttede, at vi ville være en konstruktiv og konsekvent opposition. Vi vil ikke lade politisk taktik forhindre, at vi tog ansvar, hvor det gav mening. Hvor vi gjorde Danmark stærkere. Og derfor kan jeg i dag med stolthed sige, at vi har levet op til vores ord. Venstre har medvirket i alle, hver eneste aftale, der har trukket Danmark i den rigtige retning. Ja, vi vil gerne have mere tempo. Vi vil gerne have dybere reformer. Vi vil gerne have større effekt. For Danmark er jo udfordret. Og Danmark vil også være udfordret, når krisen slipper i sit tag også. Men vi har trukket i den rigtige retning. Og det bliver vi ved med. For man kan regne med Venstre. Om vi er i regering eller i opposition, så tager vi ansvaret på os. Så ja, statsministeren kan måske godt have en pointe i, at blokpolitikken er død. Det skyldes i så fald kun en eneste ting. Nemlig, at Danmark for første gang i mere end 10 år har en ansvarlig opposition.
Man kan jo håbe, det danner skole. Når rollerne på et tidspunkt byttes om. Og det gør de jo. For det er jo demokratiets grundvilkår, I ved. Nøglerne, de er kun til låns. Og indtil vi låner dem tilbage, ja, så er budskabet fra Venstres landsmøde til regeringen helt enkelt. Vi er klar. Vi er klar til at ruste Danmark til fremtiden. Og derfor er vi også klar til en finanslovsaftale, som fremrykker forårets vækstaftale, så virksomhederne lidt hurtigere kan få glæde af de skatte- og afgiftslettelser, som vi aftalte med regeringen i foråret, men som desværre først træder i kraft i 2015. Der er rum i økonomien til det. Pengene er der. Det er kun et spørgsmål om regeringens vilje. Vi er klar. Vi er også klar til en ambitiøs erhvervsskolereform, så vi får prestigen ved at gå håndværkervejen tilbage, så unges kvalifikationer løftes ude på erhvervsskolerne, så vi fortsat kan have industriarbejdspladser i Danmark. For uden dygtig faglig arbejdskraft, så er der ingen produktion, så ikke lad det. Tingene hænger jo sammen. Og hvad enten jeg taler med arbejdsgiverne, de faglærte eller deres formand, Dansk Metals formand, så fornemmer jeg, at de deler vores ønsker til en reform. Vi skal have differentieret optagelseskrav, dog minimum bestået i dansk og matematik. Vi skal have fag med højere fagligt niveau, der kan stimulere de dygtige elever. Og vi skal tilbyde bedre adgangsveje til videregående uddannelser efter en erhvervsuddannelse. Man kan altså godt blive en dygtig ingeniør, hvis man er smed først. Det står ingen steder skrevet, at den dygtigste ingeniør, det er ham, der har gået det almene gymnasium. Se, før sommer, der afviste regeringen jo vores forslag om, at dansk og matematik skal være bestået, før man kan afslutte folkeskolen. Nu har de lagt sig fladt ned. Nu foreslår de det samme, som vi foreslog før sommerferien. Og det er jo fint. Så må det ikke, der er en vilje til at få lavet en erhvervsuddannelsesreform. Vi har i hvert fald viljen. Jeg tror, der bør være en god prognose for en bred aftale om en erhvervsuddannelsesreform senere på efteråret. Så er spørgsmålet jo, om det så vil løse alle vores udfordringer med at uddanne fremtidens danske unge til at kunne tage konkurrencen op med deres jævnaldrende i de lande, vi kæmper med, de lande, vi kæmper mod. Det tror jeg desværre ikke. Næste naturlige skridt, må derfor være, at vi kigger på ungdomsuddannelserne under et. Vi skal fjerne omveje og blindgyder. Vi skal skabe flere genveje for de unge. Og det kan man jo ikke gøre ved at kigge på hver enkelt uddannelse en for en. Det kræver jo, at man ser samlet på det. Så der er brug for en samlet ungdomsuddannelsesreform, som en gang for alle nytænker, løfter ungdomsuddannelserne. Så vi sikrer, at flest mulige unge får en god uddannelse, som de kan bygge videre på i resten af deres liv. Så vi sikrer, at alle unge rammer præcis den ungdomsuddannelse, de har brug for. Vi er klar. Vi er også klar til en beskæftigelsesreform, så vi bruger pengene der, hvor de gør størst gavn. Og ved med det, så er det en god idé at kaste et blik på vores beskæftigelsessystem. For vi bruger for mange penge på bureaukrati, på nyttesløse kurser, på kontrol. Det kan vi gøre både bedre og billigere. Så blandt andet ske ved færre og bedre jobcentre, ved at fravælge de uddannelsestilbud, som ikke fører til job, ved at øge konkurrencen, når det handler om at få de ledige tilbage i arbejde. Det er derfor, vi har foreslået, at den arbejdsløse frit skal kunne vælge den A-kasse, eller det vikarbureau, eller det jobcenter, som er bedst til at formidle arbejde til netop ham eller hende. Og der er penge at hente.
Vores beskæftigelsessystem er dobbelt så dyrt som gennemsnittet i OECD. Det er en tredjedel dyrere end det svenske. Og det er derfor, vi foreslår en besparelse på 1,5 milliard kroner næste år. 1,5 milliard kroner, som vi så i stedet kan investere direkte i private danske arbejdspladser. Det er nemlig en klog måde at bruge pengene på. Mindre på administration af arbejdsløshed, mere på arbejdspladser. Så budskabet fra Venstres landsmøde er derfor klart. Det er enkelt, og det er velment. Regeringen er ikke tvunget til at gentage de seneste års sæsonudsving, hvor den laver reformer med os om foråret, for så at vande effekterne af dem ud sammen med Enhedslisten om efteråret. Så det behøver det ikke at være. Drop dem. Drop dem og investér i stedet i flere danske arbejdspladser sammen med os. Vi er klar. Vi er også klar til kommunevalget. Fællestillidsmanden fra Amagerværket, Per, som vi mødte i filmen, han er sammen med næsten 2.000 andre venstrekandidater klar til at farve Danmarkskortet mere blåt, mindre rødt den 19. november. For farven gør en forskel. Farven gør en forskel. Igen i år har Dansk Industri undersøgt erhvervsklimaet i Danmarks kommuner, og de venstreledede kommuner, de ligger i top. Blandt de 10 bedste erhvervskommuner, der er der en venstreborgmester i 7 af dem. Blandt de 10 dårligste erhvervskommuner, der er der en socialdemokrat i 8 af dem. Og kampen om at være Danmarks bedste erhvervskommune, ja, den stod jo igen i år mellem Carsten Kissmeier i Ikast Brande og Lars Krag fra Herning. Og årets højdespringer, det er også en venstrekommune, nemlig Niels Hørups Solrød. Det kan vi altså godt tillade os at være stolte over. Det betyder altså noget, hvem befolkningen betror borgmesterkæden. Danmark har brug for flere borgmestre, der kan tiltrække virksomheder, der kan drive kommunen effektivt, sikre kvalitet, frit valg, faglighed i folkeskolen, anstændighed i ældreomsorgen. Og det er en svær opgave. Det er jo særlig grad en svær opgave, når tiden kræver, at man ikke bare kan bruge flere penge. Men det er jo præcis derfor, at man skal sætte en venstremand eller en venstrekvinde til det. Altså, for helt ærligt, hvis det var let, så kunne man jo bare overlade det til en socialdemokrat. Se, valget den 19. november, det er jo først og fremmest et lokalvalg. Men i bund og grund handler det alligevel om det samme. Alle steder. Det handler om tillid. Hvem kan man stole på? Hvem har de mest troværdige bud på, hvordan borgerne får en tryg hverdag? Hvad enten de har brug for værdig ældrepleje, kvalitet i børnepasning, fagligt stærkt folkeskoletilbud eller et effektivt sundhedsvæsen. Og her står Venstre stærkt. For man kan stole på os. Vi siger ikke én ting før valget, og så noget helt andet bagefter. Vi er partiet, der tør tænke nyt, men altid med borgeren i centrum. Vi forandrer ikke bare for at forandre. Vi bevarer heller ikke bare for at bevare. Vi har ikke et dogmatisk syn på offentligt og privat. Vi tør godt gå nye veje. Og vores fortælling, den er troværdig.
Da jeg blev sundhedsminister, der lavede vi en ret omfattende sundhedsreform. Ventelisterne skulle ned, og danskerne skulle have et frit sygehusvalg. Det var derfor, vi nedlagde amterne, satte patienterne før systemet, og resultatet udeblev jo ikke. Op gennem VK-regeringens levetid, der steg produktiviteten på landets sygehuse med 21%. 21%. Hvor man for en bestemt pose penge kunne behandle 100 patienter i 2003, så kunne man for den samme pose penge behandle 121 patienter, da vi overlod regeringsansvaret i 2011. Se, det er jo den tankegang, vi skal videreføre. Vi skal ikke bare kaste flere penge efter verdens største offentlige sektor. Nej, vi skal i stedet bruge pengene på at investere i danske arbejdspladser, så vi fortsat har råd til velfærd. Men vi skal jo gøre det uden at gå på kompromis med kvaliteten. Og præcis derfor, fordi vi skal gøre det uden at gå på kompromis med kvaliteten, så giver den aktuelle debat om præcis hvor mange offentlige ansatte, der som følge af Venstres udgiftsstop er en bestemt dato i år 2020, ikke rigtig nogen mening. Jeg skal altså lige love for, at myterne de står i kø. Man må jo forstå, at der næsten ingen grænser er for, hvor mange tusinder, der skal fyres, hvis vi kommer til. I hvert fald, hvis man ukritisk lytter til Socialdemokraternes regnedrenge i Arbejderbevægelsens Erhvervsråd. Og det er jo virkelig nogen, der kan regne. Det er i hvert fald nogen, der kan regne den ud. Altså, som kan regne ud, hvad der giver mest propaganda per Excel-regneark. Det var jo dem, der beregnede fair løsning. De beregnede også fair forandring. Og alt kunne løses på 12 minutter. Så ville der pludselig være to læger nede i alle klasselokalerne, daglig bade på plejehjemmene, tusindvis af nye offentlige ansatte. 12 minutter. Jeg tror ikke engang, det tog de nyslåede minister så lang tid ude i det sorte tårn, før Finansministeriets økonomer havde overbevist dem om, at det der regnestykke, det hang vist ikke rigtigt sammen. Men de regner. I virkeligheden, så er det jo ret enkelt. Udgiftsstoppet, det betyder, at det offentlige forbrug, det kan vokse med løn- og prisstigningerne. At man dag for dag, uge for uge, måned for måned, år for år, kan købe de samme ydelser, de samme varer og have det samme antal offentlige ansatte. Vil man så gøre det? Selvfølgelig vil man ikke gøre det. Selvfølgelig vil man ikke gøre det, for tingene står jo ikke stille. Hvis en kommune vælger at lade en privat virksomhed stå for vedligeholdelsen af de grønne områder, som Martin Dam har besluttet det i Kalundborg Kommune, eller hvis en kommune lader sig inspirere af Søren Kjærsgaard i Holbæk, som med SF-stemmer har overladt driften af et helt plejehjem til Forenede Kære, eller hvis et plejehjem lader sig inspirere af Tina French og Aalborg Kommune og investerer i nye lifte, så der ikke længere skal to socioassistenter, men kun én til at hjælpe den ældre ud af sengen, ja, så betyder det jo alt andet lige færre offentlige ansatte. Men det betyder jo ikke, at servicen af den grund bliver dårligere for borgerne. Måske snarere tværtimod. Hvis vi i morgen forbød privat ambulancekørsel, ja, så skulle der jo fyres folk i Falk, og der skulle ansættes rigtig mange i regionerne. Og ja, så ville vi få flere offentlige ansatte. Men det vil jo ikke betyde en bedre sygetransport for patienterne. Nok snarere tværtimod. Det giver altså ikke nogen mening kun at regne kvalitet i antal offentlige ansatte.
Og det giver da slet ikke nogen mening at bestemme antallet fra Christiansborg. Det er da noget, man skal gøre lokalt. Og derfor skal vi sige tingene, som de er. Så kan hverken jeg eller statsministeren for den sags skyld sige præcis, hvor mange offentlige ansat, der er i Danmark i 2020. Havde I spurgt hende sidste år, så havde hun sikkert heller ikke sagt, at der ville blive 9.100 færre på et år. Det var slet ikke lige det, hun gik til valg på. Det tror jeg ikke, det var. Men hende om det. Hende om det. Men det er jo lidt sjovt, at landets finansminister i dag ikke selv tør sige noget om, hvor mange offentlige ansatte der er. Og så forsøger man at udstille, at vi er i gang med en velfærdsmassakre. Vi går altså ikke til valg med en garanti om et bestemt antal offentlige ansatte. Der er to ting, der for alvor betyder noget for os. For det første, der skal være et arbejde til flest mulige danskere, uanset om lønsedlen kommer fra kommunen eller en privat virksomhed. Det er det, der er vigtigt. Og for det andet, kvaliteten af den offentlige service skal være i top. Og det måles på resultatet, ikke på, hvad det har kostet at yde den. Det er de helt centrale ting. Og i den sammenhæng er udgiftsstoppet jo slet ikke noget mål for Venstre. Det er et middel. Det er et middel til at drive skatter og afgifter nedad, så vi står stærkere i den internationale konkurrence, så vi får skabt flere lønsomme arbejdspladser, større vækst, større velstand, holdbar velfærd. Det er et middel til at holde et fast fokus på, at vi altid bruger skattekronerne så effektivt som muligt. For selvfølgelig vil der være steder, hvor der er brug for mere. Men helt lige så selvfølgeligt, så vil det også være steder, hvor man kan klare sig med mindre. Det er vel også derfor, at regeringen selv regner med at skulle effektivisere for 12 milliarder kroner over de nærmeste år. Og det er vi jo helt enige i. Det er en fælles opgave. Den kan vi løfte i flok. Uanset hvem der er i regering eller opposition, så kan vi løfte den opgave. Og beløbet svarer i øvrigt godt og vel til det såkaldte demografiske pres. Altså det der med et andet frygteligt udtryk. Alt andet lige koster ekstra, når der bliver flere ældre, der skal have omsorg, mere sygehusbehandling. Så myten om et udgiftsstop, at det automatisk fører til dårligere offentlig service, det er derfor en myte. Og den skal vi ikke ligge under for. Kommune- og regionsvalget den 19. november, det er en rigtig god anledning til at bekæmpe den myte. Udløbsdatoen for socialdemokratisk overbud er alligevel overskrevet. Danskerne vil hellere have nogle realistiske løsninger, noget ærligt snak. Og danskerne ved godt, at vi ikke bare bevidstløst kan blive ved med at gøre verdens største offentlige sektor større og større og større. Danskerne ved godt, at den offentlige sektor ikke automatisk bliver bedre og bedre, bare fordi vi bruger mere og mere. Danskerne ved godt, at noget er vigtigere end noget andet. Og at det lige nu og her er vigtigere at investere i danske arbejdspladser, i konkurrencekraft, i varig velstand, end at øge de offentlige udgifter. Må ikke slutte af med bare at sige, at jeg også af den grund glæder mig til valgkampen. Som jeg håber, vi skal kæmpe sammen. Jeg vil i hvert fald gerne være med, og jeg håber, I vil give mig lov til det. Jeg vil nemlig gerne besøge kommunerne. Og
Og derfor vil jeg besøge alle kommunerne i min nye storkreds, den sjællandske storkreds, og en god del af landets øvrige kommuner. Det glæder mig rigtig meget til. Og så håber jeg, at det betyder et eller andet, at jeg kommer. Det betyder i hvert fald noget for mig, hvis det bare betyder lidt for jer. For I betyder alting for mig. Tak skal I have.